Programmering af Smart CO2 med Web Editor, opgave 1. Du starter med at åbne din browser. Vi bruger Chrome. Så går du ind på hjemmesiden smartco2.dk. Her der klikker du på Info. Dernæst klikker du på Arduino WebAgent til Windows. Klikker på den downloadede fil. Og vi trykker bare næste, indtil vi er færdige. Accepterer aftalen, trykker næste, næste, næste og finish. Nu skal du forbinde din Smart CO2 med computeren. Det gør du ved at sætte det medfølgende USB-kabel i din PC og den anden ende ind i din Smart CO2-boks. Når du har gjort det, så går du tilbage til hjemmesiden smartco2.dk og så trykker du på linjen CP2102 USB til UART driver til Windows. Du klikker på den fil, du har downloadet. Der kan du se indholdet af den pakkede fil. Vi laver en mappe ude på skrivebordet. Den kan vi kalde for driver. Så går jeg tilbage til min zippede fil, markerer indholdet, højreklikker og trykker på kopier. Så går jeg ud i min mappe, jeg har lavet på skrivebordet, dobbeltklikker, højreklikker ind i det tomme felt og sætter indholdet ind. Så kan jeg lukke de vinduer og browseren. Så trykker jeg på forstørrelsesglasset eller på søg. Herinde der skriver jeg compmgmt.msc. Så skulle man gerne få et program frem, der hedder Computer Management. Den starter jeg. Så trykker jeg på den linje, der hedder enhedshåndtering. Og her kan vi se, at der er et udråbstegn ud fra CP2102. Det vil sige, at den driver har den ikke. Det er den driver, vi lige har hentet og lagt på skrivebordet. Vi højreklikker på den linje, trykker på opdater driver, vi trykker på gennemse computeren efter driver, vi trykker på gennemse, og så peger vi den mappe ud, som vi har lavet på skrivebordet. Skrivebord, driver og OK. Trykker vi næste, og så skriver den, at den har afsluttet installationen af driveren til denne enhed, og så kan vi lukke. Og så kan vi se, at nu forsvandt den gule trekant, og vi kan se vores CO2-device nede under porte kommer LPT. Det var afslutningen på opgave 1.